sammen, velkommen til denne video. I dag skal vi spille Among Us. Og nu er det mega hyggeligt. Oh ja, fordi vi vandt nemlig som en post den sidste gang. Det kunne seriøst være vanvittigt, hvis Gregers bliver det igen. Jeg håber, at vi bliver det. Det var helt vildt sidste gang. Jeg håber ikke, det bliver os. Jeg gider ikke være en imposter. Hvis jeg bliver en imposter, jeg bliver sur. Hvis jeg bliver en imposter. Jeg kan alligevel håbe lidt, men altså, hvis Gregers bliver sur, så håber jeg ikke. Okay, vi har allerede sagt det med lidt høje stemmer, men det er ikke fordi vi er sure, det er bare fordi vi er glade. Let's go, that's so cool! What? Bro! Nej! Okay, Gregers, skal jeg hjælpe dig? Nej. Okay, Gregers, du skal ikke dræbe alle, okay? Okay, jeg vil sabotage. Sabotage? Hvordan gør man det? Det ved jeg faktisk ikke. Hvordan sabotager man? Det ved jeg ikke. Nu ved jeg det. Hvad? Det var vent. Du skal ikke dræbe nogen. Du dræber ikke nogen. Nej. Jeg går videre. Skal jeg hjælpe dig lidt? Jeg er god til det her. Nej. Okay, der er en der. Skal jeg dræbe ham? Gør det. Er du klar? Nej, jeg er ikke i range med ham. Nej, vi skal være ved en vent. Jeg kunne bare hoppe lige direkte ned i venten. Ja, og så hvis der er nogen, der kommer, så kan jeg bare hoppe op og kill. Dræb ham. Ja, jeg går hen. Okay. Jeg gemmer mig lige i den her vent. Så tryk videre. Ja. Nej, ikke der. Jeg for fanden. Der. Okay, er du klar? Nu hopper jeg op. Der er to, der døde. Yes! Både dig og den anden imposter har dræbt nogen. Okay, skal vi lige se? Prøv lige at se, om de har skrevet noget. Okay, der er ingen, der har beskyldt os. Jeg tror bare, vi trykker skip voting. Security. Er det der, vi dræbte? Nej, det var det ikke. Nej, det var en anden en, de har set. Men så trykker vi bare skip, ikke? Vi skipper. Ja, vi skipper. Vi skipper. Skip vote. Jeg håber virkelig, at vi giver den her video 50 likes, fordi det kunne vi virkelig godt have. Fordi det kunne virkelig være dejligt. Men altså, vi vil rigtig gerne have 50. Og jeg tror, jeg kan se... Ja, derovre går Live så. Hvem Live? Jamen, hund. Nå, jeg er hund. Men vi skal ikke tænke over, at vi står og kigger ud af vinduet på vores hund. Jeg tror, Gregers, kan du ikke gå og overholde dem igen? Jo, det kan jeg godt. Men altså, vi vil gerne have et par likes. Ja, bare sådan op over 20 i hvert fald. I hvert fald op over de der 20, men vi vil gerne have 50, og det kan vi virkelig sætte pris på. Fordi vores mål, det er bare lige hårdt mål, det er bare lige, vi når de der 100 likes i år. Det kunne jeg virkelig godt bruge, men jeg er desværre ikke nået 100 likes, fordi der er ikke en like den her video. Bertram, sidst det var sygt heldigt, at vi skiftede til gul. Fordi ellers så ville vi være skiftet ud. Nå. Altså. Skal jeg kede ham her? Det kan jeg vist ikke. Ikke nu. Skal jeg sabotage? Hvad sabotage? Men jeg ved ikke, hvordan man gør. Tryk. Du sabotage. Du sabotage noget i hvert fald. Gregers, du har sabotage noget dernede. Ej, det er likes. Det er likes. Og de har ikke engang noget at gøre. Skal jeg vente? Jeg gør det. Okay, og så videre til et andet sted. Okay, der er ikke nogen her. Okay, jeg hopper over her. Det er der ikke. Det er lige. Dræb ham. Okay. Jeg har ikke kædet. Du skal vente. Så løb efter ham. Jeg løber bare efter ham. Sådan. Okay, bare løb efter ham nu. Løb efter. Nej, skal jeg gå efter ham her? Okay, så dræb den person lige om lidt. Nej, han ved det er mig. Han tror det er dig, mand. Han ved det er mig. Men heldigvis. Men vent. Gregers, prøv lige at gå ind i chat. Nej. Nej, it's pink. Jeg synes faktisk, vi klarer det ret godt. Altså, vi hjælper hinanden. Ja, altså. Sådan, vores teammate er ret god til det her. Vores teammate er okay til det her.
Det synes jeg faktisk. Men altså... Venner, jeg skal vote. Som sagt, jeg ved ikke, om I gider at like den her video, fordi der er ikke nogen, der gider. Nej. Vores rekord er sådan 5 likes. Jeg vil lave at se det. Vi har det er Minecraft 5 likes, så det er vores rekord. Hvad er vores rekord? Hvad er vores rekord? Det ved jeg ikke, men vi har fået over 10 likes på vores YouTube-kanal. Nej! Det har lige skrevet vores navn i chat. Det gør ikke noget. De skrev det. Their other is if the Lily or Creeper. Lily or Creeper, hvad betyder det? Jeg er ikke stemme på os. Vi liv, bro. Det er det crazy. Det her, det er crazy. Bruh, det her det er crazy. Det er det crazy. Der er 1, 2, 3, 4, 5. Der er 5, du skal bare dræbe en. Du skal bare dræbe en. Løb ned til en eller anden. Jeg har lige Savage Torch. Ja, så find nogle andre. Så find nogle. Jamen, jeg skal også lige have min kill ability. Okay, vi er en gruppe her. Så løb med dem. Det er både dig og Poster. Så hvis der kommer nogen... Jeg skal bare kill. Altså, jeg skal bare have kill. Nu se det her. Jeg kommer til at kill her. Skal jeg kill det her? Det ved jeg ikke. Ej, jeg venter. Nej! Hvis de siger det mig i chat. Prøv lige at trykke igen. På chat. You trust. De laver count med hinanden. We need to vote. Okay, jeg stemmer på ham her. Fordi vi skal jo ikke stemme på vores teammate. Men Gregers, prøv lige at gå ind igen. Cap? Hvem er Cap? Det er en YouTube. Jeg skal ikke sidde og skrive Cap. Der er ikke nogen, der hedder Cap herinde, vel? Altså, jeg kan... Ja! Vi fik en ud. Kom nu. Nej, vi skal have et kill mere. Vi skal have et kill mere. Sådan, man. Men vi skal alle have 2 kills mere. Vi skal have 2 kills mere. 1, 2, 3. Nej, der er 3 tilbage. Du skal bare dræbe en. Okay, ikke Savage Touch. Du har lige Savage Touch. Har jeg? Nej, ja, det har jeg også. Jeg vil kun Savage Touch 20, fordi det hader de. Okay, skal jeg gå ned og hjælpe? Fordi så ved de, det jo ikke er mig. Okay, du skal bare følge efter hende. Så, du lige fikset det. Nu tror jeg folk er der. Ikke det der. Du skal bare finde en eller anden at dræbe. Okay, jeg går op i den her. Det tror jeg i hvert fald. Okay. Ja, du kan bare dræbe en. Du kan bare dræbe en. Bare dræbe ham der. Ja. Jeg har ikke trækket. Sådan, mand. Og vi... Nu er der seriøst, det vi ikke gad. Skal vi tage et game mere, eller skal vi ende videoen her? Jeg tror godt, vi kan tage et game mere. Men det her, det er seriøst, mand. Vil du spille? Bertram, vil du spille, eller skal jeg spille? Ja, nu er det noget lort, hvis der koster. Det vil jeg ikke være. Altså, jeg vil seriøst. Kryds fingre for, at Bertram ikke bliver en poster. Jeg siger til alle jer. Jeg sletter seriøst min YouTube-kanal, hvis jeg... Nej. Det gør du ikke, Bertram. Det gør du ikke. Jo, jeg sletter min YouTube-kanal, hvis jeg bliver en poster. Okay, så håber Bertram bliver en poster. Jeg håber, Bertram bliver en poster. Men så sletter jeg min YouTube-kanal, og det burde dele min. Det betyder, at vi deler pengene. Det burde håbe. Men det er derfor, jeg sletter min YouTube-kanal, hvis jeg burde det. Hvis jeg bliver jo bare postet hele tiden, og så bliver jeg stillet ud, så det er jo ikke sjovt, for jeg har set. Det lover jeg en ny YouTube-kanal, i hvert fald. Det er en ny, og det lover jeg. Men vi kan lave en ny i dag, vel? Så vi kan lave en ny YouTube-kanal i dag. Kan vi det? Tager det lang tid? Men vi kan jo have 2. Men det er bedst bare at have 1 i gang. Så må vi se, hvornår der kommer flere ind.
Kom så, Greenix kvinde. Jeg håber virkelig ikke, Bertram er en imposter. Hvis han bliver en imposter. Hvis han bliver sødt, bliver en imposter. Hvad sker? Hvis han bliver en imposter. Det sker. Så det må vi sådan set ikke. Altså, vi skal virkelig bare ikke blive imposter den her gang. Please, du ikke bliver en imposter. Please, du ikke bliver en imposter. Nej! Nej! Okay, det var bare en joke. Det var bare en joke. Det var bare en joke. Jeg sletter ikke min YouTube-kanal. Jo, vi sletter den. Nej, det gør vi ikke. Bertram. Vi gør det ikke lige meget, hvad Gregers. Det er dumt. Men kan vi ikke lave vores egen? Kan vi ikke lave 2 YouTube-accounts? Det kan vi godt gøre, men vi sletter ikke. Nej, vi sletter ikke nu. Vi laver... Okay, men hvad sker der for, at vi blev poster igen, mand? Vi er blevet det 3 gange i streg. Det er ikke sjovt mere, det her. Bertram, jeg ved, hvad du skal gøre. Ja, vi laver en Skynet. Vi laver en Skynet. Vi har kun lavet 10 minutter. Skal vi ikke lave en på en time eller sådan noget? Nej. Jo, prøv Det er det sidste game, og så... Nej, Gregers, vi kan jo lave en på en time, fordi så er der mange folk, der så ser det, hvis det er så langt. Det er en god idé. Men jeg tror ikke, at sådan, at chancen for, at vi bliver næste gang, det gider jeg faktisk ikke være. Det er kedeligt nu. Jeg står bare her. Jeg håber faktisk, du bliver den næste gang. Hvorfor? Bertram, jeg skal fortælle dig noget. Jeg ved, hvad jeg så siger. Kom så, Gregers, bliver en poster, så bliver du. Hvis du sådan siger, så bliver jeg crewmate. Ja, det er jo så godt. Det er godt, hvis jeg kom så Gregers bliver en poster, og så bliver vi måske en crewmate. Ja, fordi det har jeg prøvet at hacke. Jeg blev 5 gange en poster i streg. Jeg mener det. Jeg mener det. Jeg blev poster 5 gange i streg. I streg. Hvad for en event? Ja, hvad er? det er den der. Prøv at se. Huh! Okay, der er nogen her. Okay, vent til de går forbi. Ja, og så hop op nu. Hop op nu. Hop nu op. Hop op. Det er. Jeg hopper op. Jeg hader at være en imposter. Gør du ikke også det, Bertram? Ja, det hedder jeg. Kill ham. Nej. Hvad kill? Det er X. Og du skal... Hvad for en er Udi? Okay, det kill, hvad det? Og så kill. X ham. De er virkelig sas. Og så kill ham. Vent. Bro, det er crazy. Bro. Nej, hun skrev yellow. Hvad synes du? Hun skrev yellow. Det er ikke godt, det her. Nej, hvis vi ryger ud. It's red. It's not red or purple. What? Det betyder, at han tror, det er dem. Nej, det betyder, at det ikke er dem. Så stjålet alle stemmer på dig. Skip på hende der. Soft gamer, ja. Nej, men jeg blev nødt til at dræbe ham. Han vidste, det var mig, ham der. Ja. Blå vidste, det var mig. Ej, men det er irriterende, og vi laver en Skynet. Ja, og så dør vi. Okay, please. 2 likes. Vi laver en... Så laver vi nogle flere... Så laver vi en episode 2 af Overleve ude i naturen. Ja. Nej, vi laver en episode 2. Okay. Vi laver vores vi laver en ny... Jeg er glad for, at I gad se mere på den her video. Vi blev desværre stemt ud. Men vi ses i næste video. Ja. Og hej. Okay, Bertram.